Kontroller vejrtrækning. Anbring defibrilleringselekroderne på patientens bare bryst. Ja, der placerer vi så bare lige her, sådan der i hvert fald, illustreret, som det står. Anbring defibrilleringselekroderne på patientens bare bryst. Ja, sådan der. Så skal vi bare videre. Det Anbring defibrilleringselekroderne på patientens bare bryst. har jeg gjort. Og så. Anbring defibrilleringselekroderne på patientens bare bryst. Kan du trykke? Rør ikke patienten. Analyser. Rør ikke patienten. Analyser. Den gør det selv, det der. Gør den det selv, det der med det, tak. Stød anbefales. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. Ja, så er det jo sådan set bare. Du skal jo fjerne dem der først, skal du ikke? Hvad? Skal du ikke fjerne dem der først? Og det er bare anvisningen, der er det sådan lidt lige meget. Det. Så må Ja, men så er det bare igen. Altså, så er det Fortsæt bare det der. hjertemassage og indblæsninger. Så er det bare. Fortsæt hjertemassage og indblæsninger. Det er sådan set det jo. Og så er det bare. Og så er det bare sådan. Fortsæt hjertemassage